Jeg hedder Thomas Birkelund, og jeg er thoraxanæstesiolog i Aarhus, og jeg arbejder også ved præhospitalet. Og jeg vil gerne fortælle jer noget om den her uløselige situation, som Jens han står i. Noget, vi har gjort de sidste 5 år i Aarhus, når algoritmen er udtømt, og medicinen ikke virker. Og mange af historierne igen, de er også fra de varme lande, så jeg har ikke den store evidens heller, men vi bliver nødt til at gøre noget, mens vi venter på de forsøg, der er undervejs. ALS. Død og levende, som Jens siger. Der er ikke andre muligheder. I Aarhus har vi den idé, at folk, der får rost, de skal til et center, fordi de kunne fejle andet end en ikke-standbar lesion. Og der kigger jeg naturligvis også på aorta-sygdommen, og jeg kigger også på massiv lungeemboli. Så der har vi valgt, at alle hjertestoporelever, som har en oplagt kardial årsag, de bliver overflyttet til Aarhus. Hængning og drukning osv. kan varetages på andre sygehuse. Så der har vi en stærk centralisering. Hvad så, når vi kommer ud i den situation her, hvor hjertestoppet ikke rigtig virker længere, at der er refraktær hjertestop. Vi har gjort alt det, vi kan gøre. Hvad kan vi så gøre? Og det, som Jens han fortæller, så skal vi have flyttet patienten til et center, fordi der har vi... Ja, hvad skete der her? Skete der et eller andet med mig? Kan du lige køre mig frem igen? Jeg tager den her. Ja. Fordi at vi igennem det sidste par år har haft en mulighed for at lægge folk på akut hjertelungemaskine. Særligt siden 2015 har vi haft et systematisk program, hvor alle de patienter, som kommer ind med refraktær hjertestop, kan blive tilbudt den her nye behandling. Det har været kørt sådan på nogle... patienter, det hedder det ikke, men på nogle enkelte patienter, der måske har fået hjertestop inde på sygehuset, hvor vi har haft et setup, der lige passede, og så har vi gjort det. Men nu har vi gjort det siden 2015 systematisk, at vi har haft det her ECPR-program. Og ECPR, det står jo for dem, der ikke måtte vide det, for ekstra korporal kardiopulmonær resuscitation. Så vi har været rundt og lavet et lille reklamefremstød, ligesom Erik Idle, Bring Out Your Dead. Og det har vi gjort til lægehelikopterne, vi har gjort det til de præhospitale enheder, som kører i området, og vi har også været ude i de fleste anæstesiafsnit, i det er dem, der står i den skarpe ende i forhold til de her hjertestop, der kommer ind på akutmodtagelsen. Det, jeg vil gerne vil give jer nu, det er en ABC, ligesom vi har hørt så mange gange før, for patienten med refraktær hjertestop, og så vil jeg fortælle jer omkring, hvad er ECPR for noget. A, B, C, D, E, det er anamnesen, det er noget basic stuff, det har vi hørt om fra Jens. Optimere den basale genoplivning, og så the clever stuff, der skal vi ind på nogle små ting, som vi kan optimere, fordi det er ikke altid, at det her det er overstået i løbet af 5 minutter. Det er ikke sikkert, at patienten får rosk, og vi har resusciteringstider på op til 2 timer, hvor folk de, går ud af sygehuset. Så 2 timer med refraktær hjertestop, der bliver vi nødt til at gøre noget lidt smartere end det, som ALS-algoritmen gør. Og det er selvfølgelig ikke noget, der står i algoritmerne, men det er noget, jeg håber, I vil tænke over, hvis I står med en patient på det tidspunkt. Så er der noget diesel involveret, og vi skal hurtigst muligt til et ECMO-center, ECPR-center, og der har vi jo 4 i Danmark, som alle sammen er startet op på at modtage den her type af patienter. Ja. Når vi lander til et hjertestop, så skal vi selvfølgelig starte med at lave det, der hedder stay and play. Det vil sige, at vi skal finde ud af, er det her en drukning? Er det her en formodet koronar stent okklusion? Er det en lungeemboli? Er det et eller andet? Altså, er det noget, vi kan have en formodning om, at patienten kan overleve? Er det ubevidende? Er det bevidende? Og så videre. For det er alle sammen ting, der er vigtige i forhold til, hvis vi skal behandle patienten for refraktær hjertestop. Så vi får en lille anamnese fra familien eller de pårørende, eller hvem der måtte være der. Vi laver en objektiv undersøgelse, HRT'er, ultralyd og kapnografi. Så har vi ligesom, kapnografien kan I nok se, den står allerede nederst herinde. Så har vi en basisvurdering af patienten. Er det her noget, vi kan få rosk på? Fordi det er klart, at rosk er selvfølgelig bedre end en ECPR. Men vi skal jo ikke blive ved i evigheder med at lave de her. Og det, jeg gerne vil have, I tager med herfra, det er, når der er gået 10 minutter, så kan man begynde at tænke sig om og tænke, kan jeg med den behandling, jeg har i gang nu, kan jeg forvente, at patienten får rosk?
Sandsynligheden for at få rost, den falder minut for minut. Efter omkring 20 minutter, så er sandsynligheden for at få rost, den er omkring 1%. Og det er igen, det er sådan nogle observationelle studier. Det er jo ikke noget, sådan, vi kan lære større ting af, men sandsynligheder, det er sådan nogenlunde det, vi skal tænke på. Så efter 10 minutter, så skal vi begynde at overveje, giver det her mening? Vi bør kun gøre ting, der er klinisk relevante. Vi skal ikke alt muligt andet, men sørg for at optimere den basale behandling. Fordi hjertet, som sagt, ikke er en diagnose, det hørte vi også fra Jens. ECPR er en mulighed, og der er lavet et studie fra Østrig, hvor man har kigget på 1000 hjertestop i en periode, og så har man vurderet på de normale kriterier, som jeg vil vise jer lige om lidt. Hvis de kriterier er opfyldt, så er det en patient, der muligvis kunne modtage ECPR. Og det er kun omkring 6% af alle patienter, der vil kunne modtage ECPR. Det betyder selvfølgelig, at dem, der ikke kan det, de kan stadig godt få rosk undervejs, men de vil formentlig ikke være kandidater til ECPR. De kategorier er eller de indikationer, vi har i Aarhus, og de svinger lidt fra sted til sted, de står præsenteret her. De vigtigste sådan set, det er hypotermi og signs of life. Hvis patienten trods 2 timers hjertestop ligger og trækker vejret eller bevæger sig, så må man formode, at der i hvert fald er cerebral perfusion nok til, at patienten har nogle volontære bevægelser. Og så ellers er der en søjlighed, der har mulige indikationer og ingen indikation. Og der har vi så komorbiditeter, og deriblandt er også alder. Nu siger jeg lidt et farligt ord, kan jeg godt fornemme. Men med alderen, der går det værre i hvert fald, i forhold til de bivirkninger, der måtte komme. No-flow-tid, maks 10 minutter. Det skal være stødbar rytme eller PEA. Vi har ikke haft nogen, der har overlevet asystoli endnu. Det er den seneste revision, vi har lavet de her indikationer. ETCO2 som udtryk for hjerte-lunge-redningens kvalitet, og så er der også nogle syrebasemål med laktat ved 15, der skiller, og en pH på 6,8. Og det er jo sådan en arbitrær mål. Hvis patienten er vågen laktat på 20, så lægger vi dem på, hvis de andre ting i øvrigt er opfyldt. Når man som præhospital læge eller akut læge har tænkt de her ting igennem og tænker, hov, det var jo noget, vi godt kunne kontakt vores venner med, jamen så skal vi begynde at sætte fod mod et ECPR-center. Og det er ikke det, der hedder scoop and run, fordi run det indikerer, at vi ikke laver noget som helst, men det skal være scoop and play, så vi skal selvfølgelig fortsætte med at optimere hjerte-lunge-redningen. Og for at vi kan gøre det sikkert og godt, så er jeg enig med Jens, vi skal selvfølgelig intubere patienten, men det er ikke det første, vi gør, når vi kommer til stedet. Mekanisk hjerte-lunge-redning er selvfølgelig, der er ikke evidens for det bedre, men vi kan ikke køre i en ambulance og have falkredder til at cirkulere det ene og det andet. Det giver ikke mening simpelthen. Samme outcome i de to grupper. Så skal vi fortsætte med at støde, hvis patienten har en stødbar rytme. Det kunne jo være, at patienten fik rosk, og så er vi ud over ECPR-indikationen, medmindre selvfølgelig, at hjertet svigter bagefter. Og så skal vi begynde at tænke på det medicin, som vi ellers vil give. Så er lidt, vi tager den her. Hvordan stiller vi respiratoren på de her patienter? Hvis vi skal køre en time fra X-Købing til et andet sygehus, hvor der er ECPR, hvordan vil I indstille respiratoren? Hvilken modus vil I indstille den på? Nogen, der har en holdning til det? Kontrolleret, ja. Patienten er selvfølgelig, trækker selvfølgelig ikke vejret, ja. Andre ting, andre muligheder. Er det trykkontrolleret eller volumenkontrolleret? Vi kan se det næste slide lige om lidt. Ja, ja. Grisebasser er jo tålmodige dyr. 2 studier, hvor man kigger på respiratorindstillingerne under hjerte-lunge-redning med Lukas. Lukas kan faktisk drive en respirator. Det reducerer toptrykkene, men og det har samme oxygenering og CO2-kontrol, men kredsløbsmæssigt så går det bedre. Alt for højt tryk i thorax plus et Lukas-stød gør, at blodforsyningen til lungerne er noget mindre. Så det, jeg vil anbefale, hvis I har de her patienter eller modtager dem, prøv en gang at sætte dem på CPAP eller pressure support, hvor der er en lille bitte støtte, og så se på det antal liter, der kommer ind i patienten og indstilles respiratoren efter en 7-8 liter eller sådan noget den stil der. Der er jo ikke særlig meget
perfusion gennem lungerne, men man kan sagtens bruge en pressure support modus, når de skal langt på landevejen. De kontrollerede indstillinger, der er jo toptryk helt op på en 40-50 stykker, og det tænker jeg ikke er godt for nogen. Risikoen for pneumotorax og så videre er jo også stor. Hvad så med Lukas? Nu hørte vi, den var skidegod. Vi skal lige huske på, hvor ligger hjertet egentlig henne? How low can you go? Hvis man kigger på CT-scanninger, hvis man placerer Lukas for højt, så man ser, at man er overtaget af pulmonalarterien. Hvis man placerer Lukas mellem det sternocytfriede og det nippeline, så har man lidt mere den øvre del af hjertet. Og hvis man placerer Lukas over sternocytfriede junction, så får man faktisk hjertet mellem Lukas. Problemet er selvfølgelig, at hernede der får vi også lever- og miltskader, og det de anbefaler, det er, at nederdel af skålen den ligger ved det sternocytfriede. Så vi er måske en lille smule for højt, men man kan prøve undervejs at ændre lidt på Lukas' position. Det er ikke sjældent, at Lukas kommer faktisk herop og sidde, og så kan vi ved at ændre lidt på placeringen, måle på CO2 som udtryk for perfusionen, og måle også på NIRS, er vi i gang med, for at se om NIRS-værdierne stiger ved at ændre på Lukas' position. Det er det, vi kan gøre på vej til et center. Så snakker vi kort om adrenalin. Lidt busy slide. Et fransk observationelt studie, 2.000 hjertestoppatienter, hvor man hvor man definerer godt neurologisk outcome og bad neurologisk outcome efter under og over 20 minutters HLR plus og minus epi. Og det der er trenden, det er, at det går dem værre, hvis de får for meget epidural eller for meget adrenalin. Og det der er anbefaling i Frankrig for deres ECPR-patienter, det er, når vi har nået 5 mg, så stopper vi dosering af adrenalin for de refraktære hjertestop, fordi der nok ikke effekt af det så længere. Så nu er vi på landevejen. Vi har tænkt os om, hvis vi kommer fra en skadestue akutmodtagelse, så ligger en arterienål, fordi der kan vi styre vores hjertelungeredning, vi kan styre Lukas efter arterietrykket. Og der er altså kæmpe stor forskel, når vi først får lagt en arterienål. Nogle gange er trykket 40 over 20, nogle gange det 110 over 20. Og det er klart, det høje tryk, det vil formentlig være bedre for patienten. Mål på kapnografien som et udtryk for, hvor godt perfunderer patienten. Og så ring til det her ECPR-team, fordi tit og ofte har vi jo information omkring patienten, der gør, at vi kan læse, er det her en komorbid patient, eller er det ikke. Og nogle gange så skal vi også kalde folk ind hjemmefra, så det er også vigtigt, at det har vi tid til at gøre. Så tidlig melding. Hvad er det for noget, det der ECPR-noget? Det er simpelthen en hjertelungemaskine, hvor blodet bliver suget ud af venesystemet op omkring hjertet, og så bliver det pustet ind i arteriesystemet, retrograret op i patienten. Der sidder en lille pumpe, og der sidder en oxygenator. Så det er faktisk bare en pumpe, hvor vi bypasser hjerte og lunge. Der er ikke nogen større forskel fra det, som Morten bruger på en operationsgang, udover man kan ikke suge på den. Måske får vi en maskine herude, vi kan se. Vi har måske lånt en fra perfusionsgruppen herovre. Hvad kan der så ske under den her? Ja, altså vi har brugt rigtig meget tid på at snakke og snakke og snakke, og vi har lavet fælles algoritmer med thoraxkirurgerne og med hjertemedicinerne og med præhospitalet, fordi det kræver rigtig mange aftaler. Det er jo ikke en fix idé, jeg har fået eller nogen har fået. Det er jo et kæmpestort setup, der skal gøres, således at patienten kommer fra hjertestopstedet ind på sygehuset, og behandlingen videre i systemet skal også være tunet til det her. Er andre sådan mere mekaniske komplikationer, når vi ligger en kæmpe stor arteriebørge ind i lysken, så ud fra erfaring, så ved vi, at arterieforsyningen distalt, den er stort set afbrudt. Selvom man er 17 år eller ung, yngre endnu, så er der vasospasme i det ben der, og vi har mistet en del, eller patienter har mistet en del fødder og ben på baggrund af det. Så det vi altid gør, det er at lægge sådan en lille perfusionskanyle ned distalt for at forsyne det kanulerede ben. Andre komplikationer. Patienten har hjertestop. Hjertet pumper måske en lille bitte smule, og det ilt, der kommer igennem, det iltede blod, der kommer, det er meget varierende af grad. Patienten kan have massivt lungeødem. Flåde kan være massivt lille. Så vi har faktisk et vandskældsproblem, hvor hjertets blod er blåt, og det andet det er rødt, det der kører retrograd. Og der kan vi nogle gange se problemer med, hvordan at blodforsyningen den veksler, så patienten kan blive blå i over
overkroppen, fordi så begynder hjertet at pumpe lidt bedre, og det kan også være bare den ene arm, så det er sådan meget lokal vandskelsfænomen. Andre komplikationer, nu har jeg taget nogle hjerner med, det er ikke nødvendigvis hjerner, vi har problemer med. Vi har selvfølgelig de samme komplikationer med reperfusionsproblemer, som efter normale hjertestop, og så har vi blødningskomplikationer. Og det har vi specielt ved de ældre patienter, hvor de både kan have intracerebrale blødninger, men de kan også have blødninger fra lyske kanylerne. Hvordan går det? Jamen, jeg har lavet en opgørelse over det sidste, eller ikke det sidste, men over 80 patienter, vi har modtaget. Og man kan se, at bo i Aarhus er nok ikke godt. Der er vi også lidt biased. Bo i Struer er godt, bo i Tarm er godt, men der er rigtig lang transporttid. Men det betyder ikke så meget. Vi har 2 timers transporttid, og det samme kommer jo garanteret også til at gælde i resten af Danmark. De grønne er overlever, de røde de er døde. ECPR outcome i de her 79 patienter. Vi har 22 overlever i 6 måneder, det vil sige 27% af alle dem, der kommer på. Vi har 20 med CBC 1 og 2, der er 2, der er CBC 3, og så har vi 15, der er muligt inkarcereret, hvor enten vi ikke har spurgt familien, eller vi ikke har lavet opløbsangiografi, fordi patienten har været for ustabil. Men vi har lavet det på 5, og det er blevet til 5 donationer. Det var, hvad jeg havde at sige til jer. Tak.